Yes. God aften. Lad os lave noget mad med medisterpølse. Bare lige trække for her. Plejer at stille kamera op på min dåse. Så skal bare lige lukke. Yes, jeg ligger og forsøger at læse om batterier, lithiumbatterier lige nu. Så jeg skal læse om lithium-ionbatterier, men der er også noget af det her lithium-polymer. Det er det, man kalder lipo. Det er det, man bruger til droner. Så. Med min YouTube-penge kom i dag. Jeg har også brugt en del af dem. Jeg har betalt noget benzin og gæld til mad og så. Så jeg 4 kilo på i vægt. Så jeg prøver så ikke lige at fare afsted ned. Jeg prøver så ikke at fare afsted. Nu til Lille og Netto. Køb slik og chips. Så lad os lave noget rigtig mad. Småfryser, så jeg skal have den der dyne på, der jeg skal have på i nat. Så. Går i varmt bad i morgen. Kører måske noget truck simulator, det er ikke sikkert jeg gider. Så den der pølse smager sådan lidt harsk, fordi jeg tror det var gammelt allerede. Da jeg puttede det der, de der kød i fryseren, der ligger hernede. Som jeg ikke gider at tage op nu, fordi jeg er ved at være træt. Nej, de var der. Der var, tror jeg, der var en dag tilbage eller sådan noget. Sådan noget kød, man køber på dato til, så skal man nok ikke fryse noget. Man køber med de store pølse, der er en dag tilbage eller sådan. Hvis man køber pakket kød, der udløber samme dag, eller dagen efter, skal man nok ikke begynde at fryse ned og hente over eller sådan. Så det smager sådan lidt harsk. Jeg tror også, det er bare sådan noget billigt. Det gidste, jeg tror aldrig, det har smagt godt. Så lad os se, der er tre pakker tilbage. Jeg synes ikke, vi skal skide imod. Det er jo aftensmad 6 gange med ris, før jeg skulle spise dem. Jeg overlever nok. Lad os få noget sauce. Så der er så mere. De der glas brun sauce fra Netto, der er faktisk mere i. Jeg tror det er omvendt, fordi de er højere, de her. Men det er fordi, de er så tyndere. Så det kunne jeg også se, de der glas på Netto, de er så en lille smule lavere. De er meget bredere. Er ikke meget bredere, men de er bredere. Der står 390 ml i, dem er der 330. Og det er ikke særlig meget, det er fordi, der er også for meget ris. Men det er fint nok til kartofler, fordi kartofler suger ikke væske, ligesom ris og pastastrusler. Jeg tror godt, at du laver pastaskruer med barnæssauce. Lad os smide ind. Lige vaske den her ind. Så det må vi lige prøve en dag. Pasteskruer med barnæssauce. Også brun sauce. Og også det der baked beans. Jeg kan også lave pasteskruer med baked beans.
ved ikke, om jeg har noget baked beans. Man kan også putte det på ris. Om jeg har noget, tror jeg ikke, jeg har. Jeg har en masse tomater, der er brugt. Nej, jeg har ikke noget. Jeg kan godt købe to doser i bare for sjov. Jeg kan også spise nogle af de der bløde tomater. Og en masse doser af det der. Så hvis du bare får sat det der ris over, så kan jeg stå og ordne håndvask alt det der bagefter. Så det er jo så fredag nu. Min førtidspension kommer torsdag, så der er så lang tid til. Mit afdrag faldt kun 16 kroner for min kasker lidt, men jeg har også brugt langt over 1500 kroner. Så jeg må ikke bruge den kasker lidt mere resten af året, fordi så falder afdraget nok til den 2. januar. Så det går meget godt at starte et nyt år med mit kasker, det falder 100 kroner om måneden. Så må jeg bruge mine egne penge fra min førtidspension. Så mad og cola, så må jeg spise ud, der er masser, så kan jeg sagt spare så meget op. Ja. Fordi det er de penge til mad, jeg går og gemmer, så det kan jeg jo ikke gøre, så stiger min gæld jo på kassen. Så jeg køber nok sådan en harddisk, sådan en ekstra en harddisk til 1000 kroner. Jeg køber nok sådan en på fredag desværre. Og så kan jeg ligge og hygge mig og læse. Jeg køber nok også sådan en udvidelse til American Truck Simulator, Texas State, så vi ligger og kører der også. Så nu skal vi bare lave det eneste to mennesker. Vi skal bare sådan en med en top på. Sådan en her, med en god top på, lidt i bunden der. Det er rimeligt. Så bare ikke sat meget ud. Når man er sådan lidt sulten, så er det ikke så meget ud. Så må vi også prøve med det. Så nu laver noget parisertors senere i aften. Så en tændepånd. Så jeg tror ikke jeg gider at uploade det nu, hvis jeg har kan få en lille pause. Jeg kan lægge og se lidt YouTube. Jeg kan lige lave folderen. Sådan der, så 25 minutter eller sådan. Sådan lidt over 25. Og en tallerken. Lige dække bord. Må lige gå to gange. Nu skal vi lige skrue ned om et par minutter. Nå, smager ikke så godt. Jeg skal lige putte den lige på bluset. Så
smager så godt, den med distapølse. Men lad os bare spise det, fordi så, det er jo til 6 gange, der er 3 pakker nu. Så. Yes.